Hej. Jeg synes altid, det er så mærkeligt, at jeg skulle starte en video. Det er meget bedre, når Brian han gør det. Men Brian er ikke hjemme lige nu. Nu skal jeg lige holde rigtigt på kameraet. Sådan her. Og vejret er mega godt. Og I ved jo, at det har kriblet længe i mig med at få stillet havemøblerne frem. Nu er det påske, og jeg tænker, at nu kan man godt begynde at sætte havemøblerne frem. Kan man ikke det? Jeg har Sion sovende ude i barnevognen. Jeg tror, han sover i en lille time nu. Og jeg overvejer virkelig at gå op og hente nogle havemøbler. Jeg skal liste, fordi at han skal helst ikke vågne. Jeg ved ikke, hvor længe Sion sover, som jeg må se. Og ellers så må jeg gøre det igen, når Brian kommer hjem en gang. Jeg ved ikke lige, hvornår han kommer hjem. Han er til en biltræf i dag. Jeg vil lige vise, mine tulipaner er vågnet lidt op. Så det er dejligt, de ikke ligger og sover, ligesom de gjorde i sidste video. Jeg har jo lige købt dem, og så hang de bare. Men jeg tror, de vil være glade. De fleste af dem i hvert fald. Jeg elsker altså, når der er friske blomster herhjemme. Ja, så nu skal vi ud i solskin. Selvom der er solskin, så er det jo stadigvæk koldt, så jeg skal i hvert fald lige have en jakke på. Og så må vi se, om jeg kan liste mig stille op og hente nogle havemøbler. Problemet er, at de er i den anden ende af haven. Så og vi har sådan rimelig mange ting, så det bliver sådan... Vi må se, hvor meget jeg når. Åh, ja. Jeg filmer deropfra. Jeg skal være stille nu. Kan vi vist godt begynde at snakke lige så stille igen. Jeg skal lige derover, hvor vores havemøbler er. Vind blæser. Men det er altså virkelig mange ting at tage ned, så vi må se, hvor meget jeg kan få. Men nu... Det værste er, det er sådan en skur, og jeg er så bange for edderkopper. Gider jeg så ikke efter edderkopper. Ej, jeg kan ikke få det op. Der er sådan en... Ej, skal op. Det er mega stramt. Sådan der. Så. Der er alle vores hjem. Jeg har faktisk aldrig været herinde før. Du er Brian, der satte vores havemøbler ind sidst. Ej, det tror jeg altså ikke, jeg gør. Det ligner vejret, jeg kommer derind. Jeg vil rigtig gerne sætte havemøbler op. Men jeg synes, det så virkelig ligner, der er, det er sådan et edderkopperum. Ej, hvor er det ulækkert. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Prøv lige at se. Og se døren. Jeg har virkelig ikke lyst til at gå derind. Okay, den video, jeg tænkte, jeg skulle lave. Ej, hvor det bliver. Jeg gider ikke engang lukke døren. Okay, når Brie kommer hjem, så sætter vi havemøbler op. Ej, hvor ulækkert. Og man ved bare, fordi det er sådan et skur, så... det er så har edderkopper. Det er godt der. Det kan jeg slet ikke overskue. Det kan jeg overhovedet ikke overskue. Nej, den får Brian. Den får Brian lov til at sætte op. Så kan jeg indrette det, når de første er kommet. Men jeg bærer dem ikke hernede, hvis der kommer noget edderkopper først. Det kan jeg ikke. Nå, nu er jeg hellere været stille igen. Vi må se, hvordan videoen bliver til. Vil du bare på eventyr, lille skat? Hvad? Er du på eventyr? Vi skal gøre sådan der. Hop så! Op igen! Skal du have en hånd? Kom! Kom her! Ej, du er så sej! Kom!
er så sej. Hej, skat. Ej, Cody, pas på. Nej. Jeg gider ikke lege med dig. Ja. Yeah. Så kom med pinden. En gang. En gang. Kom med den. En gang. Kom en gang. Kom med den. Tak. Og jeg gør det kun en gang. Fordi Cody, han kan blive ved. Hvis vi først kaster pinden en gang. Han kan blive ved. 50 gange. Jo, der er fart på dig. Nå, ny dag. Som I nok ved, så var det ikke mig, der kom op og skulle have de der havemøbler ud af det rum der. Så Brian, han har fået hans far til at komme over og hjælpe i stedet for, mens jeg passer Sian. Og de har lige været op og fylde en trailer. Kan I se der? Den kommer der. Og så bærer de den over, og så kører de op og henter et læs mere. Og Sian, de står lige og fjoller lidt igennem ruden. Hvad så, hvad laver far? Driller han? Og Brian har lige taget det første havemøbel ned, mens Bjarne han lige kørte det ned. Brian har selvfølgelig været op og hjælpe med at sætte havemøblerne op på traileren. Men i stedet for, at han skulle ligge og køre med ned, så kunne han jo lige så godt tage noget ned, mens det var bare. Så nu får vi havemøbler ind. Og jeg slap for at gøre det. Cody, han suser. Havde han fart på, Sian? Havde han fart på? Så kommer havemøbelservice. Havemøblerne op på traileren. Det er svært at gå. Det er altså også lidt humlet at gå her. Lækker. Yeah. Lige pas på. Yeah. Og Sian vil bare ind i bedstefars bilen. Bjarne, prøv at se Sian. Ja. Yeah. Det er lidt svært. Det begynder at ligne en have. Flere flere ting. Så fik vi havemøbler. Vi har vores hængekøj herovre. Planen er, at jeg i det her bed. Udover at der skal ligge de der granitdimser sten, som vi har derhjemme, eller ikke derhjemme, det vi har derovre foran, så vil jeg gerne have sådan en stor sommerfuglebusk her. Og måske lidt andet blomster, jeg ved det ikke lige helt. Men der skal altså være nogle blomster. Der skal være lidt at kigge på, når man er herude, fordi vores havemøbler er lidt for godt til det sorte hvide hus. Ja, det er altså lidt beskidt deroppe. Der har været en masse fugle, der så er det skidt. Så det skal vi også gøre ren. Havemøblerne trænger også lige til en spuling. Det bliver gjort ren. Hvor det ligner, der er gået en kat eller et eller andet ulækkert på. Og Sian kan altså ikke få fingrene i klemme, fordi der er noget, der sidder på døren. Men det her, det bliver vores loungeområde. Super hyggeligt. Så mangler vi en parasol, og så har jeg nogle krukker der. Som der skal plantes et eller andet i. Og så har jeg jo mine tre krukker fra før. Jeg lige skal have en eller anden, hvad hedder sådan en sækkevogn eller sådan noget, jeg lige skal bruge til at få herom, fordi de er simpelthen så tunge. Men der skal også plantes noget græs eller en blomster i, sådan, så det bliver lidt hyggeligt herom, for der trænger til, at der er et eller andet. Lidt andet.
om enten noget afskærmning på begge sider der, eller noget høje bede med noget langhåret græs eller et eller andet i. Sådan så man føler, at så er der et loungeområde, og så er det resten her. Så man lige deler det lidt op. Det drømmer jeg lidt om, man lige kunne få lavet. Så er meningen, at vi skal have lavet en træterrasse sådan i niveau op her. Og så skal jacuzzien der op på den og stå. Og når den er kommet det, så tænker jeg, at bordet skal stå den anden led her, i stedet for den her vej, for jeg synes, det er lidt meget. Men sådan står det altså lige nu, fordi jacuzzien er der. Så vi må bare håbe, at vi hurtigt får lavet den træterrasse ting der. Ja. Så vi har fået havemøbler op, og det er mega dejligt, og jeg er mega glad. Så nu skal jeg bare have købt mig noget jord, og Rian han skal lige lave nogle huller i min krukker, der står herovre. Og så skal jeg bare til at begynde at plante, og jeg tror, jeg skal købe mig sådan nogle havehandsker. Jeg har aldrig været en havepige, men det tror jeg, jeg er blevet nu. Så jeg skal lige have sat mig ind i nogle ting omkring det. Og så skal vi bare se i gang. Jeg glæder mig helt vildt med det projekt her. Så det bliver fedt. Det er så hyggeligt der. Det bliver pissegodt. Så er meningen også, at vi har noget for enden dernede af haven. Vi skal sætte noget hegn op. Og for enden heromme rundt om huset, der skal vi også have noget hegn og sådan noget. Nej, siger nej. Og så noget, hvad hedder det, sådan en låge, havelåge. Så siger han ikke stikker af. Det kunne han godt finde på at gøre, ikke mus? Kunne du godt finde på at gøre? Ja. Nå. Jeg tror, Brian han er på vej ned med grillen lige om lidt. Så den filmer vi også lige, og så tror jeg, vi runder af. Fordi så tror jeg, filmen, den bliver for lang. Jeg har glemt at filme, da Brian han kom med grillen, og nu er det blevet mørkt, men den er her. Så vi begynder at have en have. Vi glæder os bare helt vildt meget til at kunne bruge haven her til sommer, fordi sidste år det var lidt, ja, der var en græsplæne, er ikke rigtig skønt. Så det var lidt specielt. Vi havde havemøbler, men det var på en græsplæne. Nu har vi en terrasse. Ja, det er dejligt. Mm. Og det blev så fint ud. Det er så fint ud. Vi skal bare have planter og lidt forskelligt. Det er mit projekt. Jeg faktisk sat i stedet før, og ja, det er kvillende i dit projekt. Planterne er mit projekt. Jeg sad faktisk bare og kiggede på at bygge en plantekasse selv. Jeg tror faktisk ikke, det er så svært. Nå. Det tror jeg, jeg overvejer lidt, om jeg skal prøve at gøre det, fordi jeg ville jo gerne have de der højbede, jeg snakkede om. Men de er skide dyre. Mm. Og så jeg, at det jo bare sådan noget træ, faktisk. Så hvis man bare lige skærer det til i de... Så du tror, du kan lave noget, der er pænt nok til terrassen? Ja, det tror jeg faktisk. Det bliver et projekt. Tror du ikke, jeg kan lave noget, der er pænt nok til terrassen? Ja, jeg kommer til at se det. Jeg overvejer lidt. Så jeg skal lige... jeg tror lige, jeg skal sidde og tegne lidt, måske. Så griner du. Spændende. Du ved bare så meget, at jeg kommer til at lave alt, og så skal du skrue tingene sammen. Ja, det plejer at være sådan. Ja, præcis. Nå. Har du noget, du vil sige til min blog her? Nej, ikke andet, jeg virkelig gerne vil i bad. Same, faktisk. Og jeg kan mærke, at jeg er virkelig træt, faktisk. Vi slet ikke til at være træt. Så det, vi har en masse andre ting, vi skal nå lige nu. Så det er fedt. Jeg kan mærke, at jeg er træt. Faktisk, det skræmte mig lige før. Du må drikke noget solavand. Jeg Nej, er det skættels, du har købt? Nej. Ej, så er det bare sådan noget lort. Ej, jeg troede lidt, det var skættels, og så er det bare sådan noget crap her. Ja, det var jeg skuffet. Aha, det er det godt nok. Nå, jo. Der er Twix til dig på skabet. Lækkert. Ja. Præcis. Nå. Det var vores haveblog for nu. Så må vi se, hvad jeg kommer i gang med projekter. Hej.